Vi vil i denne korte video se på, hvordan man parrer chips og medarbejdere i NetTid. Her er tabletten, og vi logger ind i demo 20. Den bruger, som man logger ind med, hedder Parre, P-A-R-R-E, og her er passwordet QWE. Vi kan så vælge login. Hvis vi så trykker på indstillinger her, så øverst kan vi vælge dann par mellem medarbejder og chip. Og vi vælger Bettina Kamper, og vi bliver bedt om at scanne og holde NFC-chippen. Det er et stykke tid, man skal holde den, og så er den succesfuldt tilknyttet. Så kan vi vise en anden funktion, chip-info, hvis man har fundet en chip, man ikke ved, hvem den tilhører. Så kan vi se, at den hører til Bettina Kamper. Vi prøver at gå tilbage, hvis jeg kan få ramt. Sådan. Og lad os prøve at stemple ind. Her kan man så se, at vi er stemplet ind kl. 10.02. Vi kan også se flexsaldoen primo ugen og primo dagen. Og vi kan prøve at stemple ud igen. Sådan. Det var en kort arbejdsdag.